New Balance kommer med sikkerhedsskoen, som ikke ligner en sikkerhedssko. Denne model har en gummi ydersål, som er skridhæmmende og slidstærk. Den har Activa mellemsål, som er blød, stødabsorberende og som man kender fra New Balance egne løbesko. Overdelen er lavet i tekstil, så det gør den åndbar. Så har den TPU-forstærkninger på alle de mest udsatte områder på skoen. Og skoen har en bred pasform og er 100% metalfri.